Fredag den 19. august var der officiel indvielse af kunstgræsbanen nord for Mondiasa Park. Vi har i dag indviet den 6. kunstgræsbane i Fredericia. Den, der står lige bag ved os her, den står knivskarpt, og den indvier vi i dag med fokus særligt på en ramme omkring pige- og kvindefodbold i Fredericia. Så det er en fantastisk skøn dag, hvor vi er med til at indvie den her ramme. Hvorfor har det været nødvendigt at lave en ny bane? Jamen, man kan sige, at behovet for kunstgræsbaner er der, og vi har set en stigende tendens, og nu har vi 6 baner i hele Fredericia. Det synes jeg faktisk er ret flot. Men det her, det er jo også en ramme omkring pigefodbold. Pigefodbold gør det jo rigtig, rigtig godt, særligt i Fredericia. Vi har nogle rigtig dygtige talenter. Vi har nogle fantastiske hold, som præsterer rigtig, rigtig flot. Og det her, det er så deres nye ramme blandt andet, hvor de kan være med til at slå de modstandere, der kommer og besøger os. Så det er med særlig fokus på pige- og kvindefodbold. Det er super dejligt, at alle sammen vil bruge jeres fredag eftermiddag her sammen med os. Jeg vil rigtig gerne byde Fredericia kvindefodbold velkommen her i Masbyparken. Det er super hyggeligt at få jer som en del af vores hus herude, og jeg er sikker på, at vi får et rigtig godt samarbejde fremover herude. Jeg håber, I får en rigtig god eftermiddag, og så vil jeg give ordet og fløjten videre til borgmesteren. Man skal sådan overveje, hvor lang en tale man holder, når der bliver lagt så pres til at starte med, hvor hun i virkeligheden siger, du skal bare vide, at al den taletid, du kommer til at bruge, det er så mellem dig og den stadionplade, vi alle sammen kan dufte lige nu. Så jeg skal gøre det sådan forholdsvis kort. Men alligevel, 10.000 kvadratmeter kunstgræs, et styks 11-mandsbane, to styks 8-mandsbaner, et styks 5-mandsbane, samt et træningsområde. Et område, der kan belyses med det, der hedder 125 lux, og to baner, der kan belyses med 250 lux. En økonomi på over 5 millioner. Det har taget over 2 år. Jeg kan huske, at da jeg var med til at bære det ind i budgettet dengang, det var ikke sådan, vi kun fik ros, da vi præsenterede ideen. Det har været noget af en lidt bumpet vej herhen. Men kære alle sammen, nu er vi her altså endelig. I dag der skal vi så endelig indvie den nye kunstgræsbane her ved Mondiasa. Og det er vi rigtig mange, der har glædet os til. Jeg håber mindst, at pige- og kvindefodbolden i Fredericia har glædet sig særligt hertil. Jeg ved godt, at jeg lige her omkring tilbage i januar måned sagde, at det ville blive klar til brug sådan lige i løbet af foråret. Men processen med den her bane, den blev sådan lidt kommunal undervejs. Den blev ramt af leveringsvanskeligheder, og det betød en relativt lang byggeperiode på cirka 8 måneder i stedet for de 3. Men nu er vi her, og hvor er jeg bare glad for det. I Fredericia Kommune der har vi nu flere kunstgræsbaner, hvor der bliver gået til vaflerne. Som kommune der samarbejder vi med klubberne om at skabe de bedst mulige rammer og inspirerende miljøer for både elite og bredde i idrætten i kommunen. Opstarten af den her nye bane, vi står ved i dag, begyndte, som jeg sagde, under corona, hvor vi fik bevilget en række penge på anlægsbudgettet til at sætte massivt ind. Vurderingen var dengang, at vi var nødt til at holde gang i hjulene for at komme godt igennem corona. Nogen vil sige i lyset, sådan i bagklodskaben, solidt det klare lys, at måske vi lige holdt velgang i kronen. Men pointen var, at det var langt bedre at bruge penge på, at vi havde nogle ting efter corona, end bare at give folk overførselsindkomster. Så det var med andre ord helt med fuld overlag, at vi valgte os at investere os igennem ikke bare en sundhedskrise, men også en økonomisk samfundskrise. Kære piger, tillykke med et rigtig flot anlæg. Jeg håber virkelig, at I bliver glade for det, og at I vil gå til vaflerne, og I vil repræsentere Fredericia flot, både på hjemmebane, men også på udebane. Tak for ordet, og stort tillykke.
Da I skulle lægge budgettet på det her, var I i tvivl om, at der skulle kastes 5 millioner i nakken på det her? Nej, det har udviklet lidt undervejs, også fordi at det tog lidt længere tid, end vi havde regnet med, og de stødte på nogle udfordringer undervejs. Men præmissen for at lægge de her penge i det her projekt, dem var vi sådan set enige om, alle 21 byrådsmedlemmer. Så det at støtte det her projekt og den her bane og de her rammer og pigefodbold, det var vi sådan set alle sammen enige i. Men der var lige lidt ekstra udfordringer med økonomien undervejs, men det løste vi, og nu står vi her i dag og kan være med til at sætte den her i gang, og det er vi bare super glade for. Hvor stor er hele banen? Jamen, der er jo en 11-mandsbane, og så er der jo også en 5-mandsbane dernede, så vidt jeg kan se. Så det er jo ikke bare en almindelig bane. Det er faktisk rigtig, rigtig stor og en rigtig, rigtig fin ramme. Så det kan ikke blive bedre. Det er jo rigtigt, som Sten han sagde lige før, at det har jo været en lidt bumpet vej på vej herhen, hvor vi endelig er i dag. Og når man så ser på resultatet, så siger man jo nok også til sig selv, at det har været det hele værd. Fordi det her, det er nogle helt fantastiske rammer, som vi kan være rigtig, rigtig stolte af. Det her, det er den 6. kunstgræsbane, vi har i hele Fredericia. Jeg tænker, en by på de der 50.000 borgere, at vi alligevel har så mange kunstgræsbaner. Det synes jeg godt, vi kan være stolte af. Og det fortæller jo også noget om, at vi prioriterer det her i kommunen. Det her, det er en 100% skattefinansieret kommunal. Og det tog også lidt længere tid end alle de andre at bygge, men det er vores allesammens bane. Jeg er med på, at det her det også er mest af alt pigernes, kvindernes ramme og fodboldbane. Og hvis der er noget, I har, så er det jo at sætte Fredericia på landskortet. For det er ikke mere end et par måneder siden, vi spiste rådhuspandekager, fordi at vores piger de blev nummer 2 i skoleturneringen. Og det vidner om, at der er kæmpe potentiale, der er kæmpe arbejde, som ydes i bredde idrætten. For netop, at vi kan se, at der er nogle hold, der performer på den måde. Og det synes jeg, vi skal være stolte af. Vi skal ikke bukke nakken, men vi skal have ambitioner, når det handler om at kigge på bredde idrætten, på eliteidrætten, på fællesskaber. Så skal vi have ambitioner, så skal vi ture og drømme om, at vi kan få sådan en bane, sådan nogle rammer, at vi kan få pigerne i finalerne, at vi kan, selvom vi kun er 50.000 mennesker, så kan vi faktisk rigtig meget i Fredericia, når vi gør det sammen. Den her bane den er finansieret af 21 byrådsmedlemmer, der sammen skrev under på et budget. Vi var sammen om det, og vi kiggede ind i en masse perspektiver netop om, hvordan kunne vi sætte gang i julen i Fredericia. Det her det er et billede på noget, der kan ske, når vi gør noget sammen. Og det vil jeg også gerne huske på, jer alle på nu her, når vi går på weekend. Husk at minde hinanden om, hvor meget vi faktisk skal gøre, hvis vi gør det sammen. Fordi jeg er helt sikker på, de bedste resultater, selvom vi venter lidt længere nogle gange, så er det, når vi gør noget i fællesskab, når vi gør noget sammen. Så jeg vil gerne ønske alle sammen tillykke med den her flotte ramme, og så vil jeg ønske jer en rigtig, rigtig god weekend. Pask op på hinanden. Hvad betyder det, at man kan indvide sådan en på denne skønne fredag? Jamen, det er jo mega fedt, og vejret er med os, og vi glæder os mega meget til at spille nogle fede kampe, og have et fedt anlæg, og endelig noget, vi kan kalde vores. Så det glæder vi os rigtig meget til. Og det betyder noget, at den er ny i forhold til nogle af dem, som I har spillet på, der er slidte. Prøv lige at fortælle, hvad er forskellen? Jamen, som fodboldspiller, der kender man det der til huller i banen og buler her og der og sådan videre. Og på en kunststofbane, der er det noget helt andet. Og på en helt ny kunststofbane, der er det mega fedt, fordi altså, der ligger... Der er mere flow i spillet. Ja, og det ligger, som det skal. Og ja, det hele, det ligger der bare, og afleveringerne. Man skal lige have et par træninger på den, og så ligger de der bare. Altså, man kan ikke klandre banen for noget i hvert fald. Nej. Og hvad tænker I om, at Fredericia Kommune har lagt 5 millioner i budgettet til at klæde sådan nogen som jer? Jamen, det er mega fedt, og virkelig ja, fedt, at der er nogen, der vil støtte pigefodbolden for en gang skyld. Det finder vi prioriteret. Ja, at vi igen får vores. Vi synes lidt tit, at vi bliver overset. Det er nemt med piger, så vi synes, vi er mega ja, taknemmelige for, at vi kan få lov til at få noget, der er vores. Og hvordan har pigefodbolden, hvis man lige skal runde det i Fredericia? Altså, er der interesse, eller...? Ja, det synes jeg. Bare den sidste uge har vi fået i hvert fald 3 nye på seniorafdelingen. Og ungdommen tiltrækker flere og flere ved, at der bliver gjort mere opmærksom på det. Og ja, og de klarer sig jo mega godt, så det ser mega... Altså, Fredericia er blevet en virkelig attraktiv klub udadtil, så vi kommer på landkortet, og det er vi stolte af. Og hvad giver det jer at spille, når I nu har været ude at spille på den her bane en hel dag? Hvad tager I med hjem i bagagen?
Jamen, det er jo alt det sociale her, vi har. Det, vi er så glade for at rende rundt med vores piger og vores veninder, og man kan have det sjovt med fodbold, som vi elsker alle sammen. Og det er bare skønt at kunne være herude og hygge os og spille på en mega fed bane. Og det er fedt at vide, at man kan udvikle sig og stadig være, altså, have det sjovt. Ja. Og hvor mange år spiller tilbage har I, inden I stopper det her? Uha, vi vil gerne fortsætte, så længe vi kan, så længe vores ben kan klare det, så længe vi kan gå, så der er mange år endnu. Ja. Er det fysisk hårdt? Hvordan mærker I det på egen krop, hvis man lige skal runde det? Jamen, der er nogle skader og sådan lidt, men det er en del af gamet, og det tager vi med, og vi har også mega gode faciliteter til os, der så er skadet, at vi kan komme op og styrketræne, så vi ikke bliver helt stødt ud af fællesskabet. Så vi er en del af det, selvom man er skadet, og det er mega fedt. Hvis man lige skal spole tiden tilbage, hvor er interessen kommet fra? For mit vedkommende var det tilbage, hvor min far han spillede fodbold, så var jeg med hver søndag, var med til træningerne, hvis det ikke lige passede med en, der kunne passe mig derhjemme, så jeg er vokset op på en græsplæne, og så det lå lidt i korten, at jeg også skulle spille fodbold. Ja, jeg kommer fra en lille by, der var kun drengehold. Min bror spillede, så var det hyggeligt at være med, og så da jeg selv flyttede til en større by, var det jo fedt at vide, der var pigehold, man kunne være med på. Har I så nogle særlige historier, hvor I har virkelig tænkt, den her kamp, den har virkelig skillet os ud i forhold til noget af det, vi har spillet? Altså, jeg spillede for mit vedkommende som U15, der spillede jeg en JM-finale. Det var den fedeste kamp, jeg nogensinde har spillet. Og det er en, jeg stadigvæk ser tilbage på med en livsform, man var i. Og, men det var virkelig fedt, og det var noget af det, man kæmper for. Og det er også det, jeg kan mærke på de unge piger her. Jeg ved godt, hvad det er for en situation, de står i. Og jamen, den der konkurrence og det miljø, der er omkring, det er bare fedt at spille fodbold. Jeg elsker jo simpelthen fællesskaber og idræt og bevægelse, og det, at mennesker kommer sammen på den her måde og glædes. Der er jo både spillere, og så er der jo forældre, som står og hæpper på, og det er nogle rammer, som jeg bare er stolt over at være med til, at vi skaber endnu flere af i Fredericia, hvor vi bevæger os, og hvor vi skaber stærke fællesskaber. Så ja, jeg bliver rigtig stolt, og jeg bliver rigtig glad. Er det her den sidste, eller kan der risikere at komme flere? Man skal jo aldrig sige aldrig. Særligt ikke i politik, vil jeg sige, men det er klart, vi har selvfølgelig allerede fem andre, så det her det er den sjette. Det handler også om at sikre, at der er nogen til det behov, der er. Og vi må altid se på, om der dukker nye behov op ude i horisonten, som vi skal forholde os til. Men jeg synes allerede nu, kan vi godt være stolte af, at vi har så mange baner i Fredericia. Det er rigtig godt gået.